Yeah, og tiden går. Jeg kan mærke på skridt, som om det var i går, vi var sammen. Nu er tiden ved at pludselig gå lidt hurtigere, end jeg har ret med. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg står, hvordan jeg egentlig er dig. Men lige meget hvor jeg går, er du inde i mig. Jeg vil gerne vide, hvor det er, jeg står hos dig. Eller ved du godt, du er lige inde i mig? Hvorfor kan du ikke bare lade mig gå min egen vej? Det er fandme svært at leve den liv her, men jeg vil gerne være der, hvor du er. Ja, lige meget hvad jeg ser, lige meget hvad jeg gør, er du altid der hos mig. Så mange spørgsmål, så mange svar, jeg savner, ja. Inde i mig er der kun dig. Men hvorfor vil du ikke sige hej til mig? Eller bare en lille prik, bare en lille ting, hvor jeg kan vide, at du stadig tænker på mig. Ja, hvordan kan jeg vide det? Jeg ved godt, du har mange ting at se til, men prøv lige, der må være en del af det. Hvis ikke, så sig til mig, for jeg ved ikke, hvorhen med mig selv. Og jeg ved ikke engang, hvordan jeg kan klare det her alene, fordi alt i mig skriger efter dig. For jeg går her alene, og lige med hvad jeg ser, og lige med hvem jeg går og leger med. Det er lige med, fordi jeg er blevet så kold i røven, og du ikke er til stede. Wow, det er så lige mig, jeg snakker om dem du kender. Og kunne tænke her, jeg kunne lege med alle mine fjender, og gøre hver tus kedelig indeni. Jeg kan spille facade kun for at lade som om, at det er det jeg vil. Men jeg ved, at lige med hvad jeg gør, vil du altid være den, der er større end alle andre her på jorden. Hvorfor kan du ikke forstå, at det ikke går uden dig? Jeg vil jo bare gerne være der, hvor du er. Og lad mig være der for dig, når du har brug for det. Men lige med hvad jeg gør, jeg altid stå her og vente på dig. Men det er ligesom ikke lige så nemt for mig, fordi jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal kunne gøre alt det her alene, mand. Uden min følelse er jeg ingenting, men på vent og tingling, for jeg ved, at der er en, der ringer om en gang. Så snart så står hun der. Men er det dig? Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor vil du ikke have mig igen? Jeg vil gøre alt for dig, men du forstår det jo ikke. Eller gør du? Og ser den anden vej. Hvorfor er du bange for det? Det gør jo ikke ondt, tro mig. Jeg vil gøre det, som du skal bruge. Giv dig det, som du skal have. Men du går den anden vej. Hvorfor kan du ikke engang give mig et lille tegn, så jeg ved, hvor jeg er, så jeg ved, hvad det er, jeg skal gøre for at komme videre? Ja, men jeg har vist lige fået lidt for meget ned i dag, fordi jeg ved, at det her det er den forkerte vej, men jeg ved ikke, hvordan det sker for mig. Hver gang jeg tænker på dig, og du ikke er her, og jeg har så mange spørgsmål, men du kan ikke svare dem. Og det er okay, men lad nu være. Jeg vil gerne være her, som med dig, men du er her ikke. Så hvad fanden er det lige, jeg skal gøre for det shit her i mit hoved? De kører på mig, og jeg vil bare gerne have, det skal gå fra mig. Jeg vil gerne hen og se fremtiden, og ligge fortiden bag mig. Men det er ligesom lidt svært at gøre det, når alting her er et split sekund af det, jeg føler og tænker. Det går hurtigt væk, inden længere bliver sindssyg i hovedet.